Jeg hedder Bent Friis. Jeg vil fortælle dig lidt om vores nye app, hvad den indeholder og hvordan den bruges. Det første du skal gøre, det er at trykke på app-knappen, Danske Spil, og så kommer du direkte til hovedsiden. Den opdateres automatisk hver gang, at du åbner den, og derfor kan der godt gå en lille smule tid, før symboler og teksten er klar. Det første, som jeg vil vise dig, det er, hvis du vil se fotos fra vores seneste medlemsmøde eller elevtur eller andet, så trykker du på fotos nede i venstre hjørne. Så får du et overblik, hvor du kan se dem, og hvis du trykker direkte på et af dem, så bliver det forstørret, og så kan du scrolle dig igennem billederne. Pilen nede til venstre, den kan du trykke på, og så kommer tilbage til hovedsiden. Share-knappen vil jeg ikke vise dig nu, den er omtalt i download-videoen. Så i stedet for, så trykker vi nu på special-knappen, hvor du kan se, at der har du kontaktinformationer til Juridisk Hotline, til Speditørskolen og til alle medlemmer af Danske Speditører Nord, både med telefonnummer og med mailadresse. Hvis vi trykker på News-knappen, så kommer du til en spændende side, hvor du kan se blandt andet sidste nyheder fra Danske Speditører, du kan tilmelde dig fragtmail og cirkulære, og du kan se en spændende video i øjeblikket om vores seneste elevtur. Du kan også se en film om det at være speditionselev i speditionsbranchen, og du kan til sidst også se formandens for Danske Speditører Nords bud på, hvorfor man skal være medlem af Danske Speditører. Hvis du trykker på knappen Kontakt, så kan du se Danske Speditørers kontaktdetaljer i København, også afbildet på et kort og med telefonnummer. Hvis du trykker på knappen Talk to Us, så kan du dels ringe direkte til Speditørforeningen i København. Hvis du trykker på call-knappen, så kommer nummeret automatisk, og du kan så vælge at sige ring til. Eller du kan skrive direkte til Danske Speditører Nord, hvis du har en god idé. Udfyld formularen med dit navn, mailadresse og hvad din idé eller forslag går ud på, og tryk på send-knappen. Vi kvitterer med en lille hilsen med det samme, så du kan se, at beskeden er kommet godt afsted. Det var lidt om, hvad appen indeholder. Den vil jo være levende og under forandring hele tiden. Tak fordi du kiggede med, og held og lykke med den. Thank you.